Hvad så alle sammen, velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 3 af min serie Watford Karriere Mode. Som I kan se, vi er altså tilbage i dag, der har ikke været noget episode lige noget stykke tid, det beklager jeg selvfølgelig. Også mit teamprojektet har taget en del af hvad kan man sige, min tid, hvis man kan sige det sådan, fordi der er sindssygt mange af der nyder den. Der er selvfølgelig også mange, der har spurgt om, hvordan her serie den bliver af. Og jeg tænkte, ved I hvad, jeg synes vi skal have en episode ud igen, så skal vi bare komme direkte i gang. Og som I kan se, så fortsætter det, hvor vi slap sidst. Vi skal altså ind i semifinalen i den her agtige turneringscup halløj, som vi er med i, mod FC Köln. Jeg spurgte altså i sidste episode, I skulle foreslå nogle kanter, vi kunne købe, vi kunne sign, hvad hedder det, hent og så videre. Og jeg har altså forhørt mig om en hel masse spillerproblemer, der jeg kan selvfølgelig ikke komme videre med det, før den her kamp er overstået. Så alle de transfers, jeg har tænkt mig sådan ligesom at kigge på, den går vi i dybden med efter kampen. Men først, så skal vi altså lige have spillet den her kamp mod FC Köln. Og således, se vores holdopstilling altså ud. Vi har Igalo tilbage op foran. Jeg kører stadig den her lidt 4-2-3-1 brede formation. Selvom Kennedy og Amrabat er meget trætte, vi kan måske heldigvis få gjort noget ved det snart, når vi henter lidt andre spillere osv. Det er lidt et problem selvfølgelig, fordi de er vores eneste spillere, der kan spille kant. Og så har vi også Ducouré, en spiller, jeg synes, der har gjort det meget fint faktisk. For lov til at starte ind i stedet for Capu, fordi Capu er lidt træt. Sonique over til venstrebakken, og Paredes får også kommet til, jeg tror faktisk, det er hans første kamp i klubben, får lov til at starte inden. Paredes er også lidt træt, men han er vores bedste spiller, så han bliver selvfølgelig nødt til at være inden. Som sagt, Igalo op foran, i stedet for succes, som desværre også er træt. Vi kan også lige se verdensklasse, sværdesgrad hedder det vi spiller på, fordi at det var så nemt i sidste episode på professionel, så jeg prøver at sætte den op. Det kan være, det er lidt svært, og måske taber vi den her kamp mega stort, fordi det er lige første gang, men vi skal godt bare begynde at vende os til det med det samme. Frispark til os, Kennedy skal slå det med venstrebenet. Skal prøve at lægge den lidt forrest måske. Indtil Suniga, det er faktisk ikke dårligt forsøgt. Bliver dog blokeret. Åh, det er fantastisk aflevering i dybden. Kan vi nå at fange ham? Det er godt det der Carvajal, godt han er så hurtig i hvert fald. Kan dog ikke rigtig få ham taklet ordentligt. Fin indlæg. Grum så heldigvis styr på den. Så det vil være nu, hvis vi vil have sidste chance med os. Altså. Den er i hvert fald til halvleg. Barami er faktisk fint nok. Utroligt, hvor hurtigt Barami egentlig er. Har vi nogen med ind over? Vi har Igalo. Kan ikke rigtig komme op til den? Jo, det er fint nok. Kunne blive bedre. Fik i det mindste en afslutning på mål. Ikke noget specielt stadigvæk. 0-0 ved halvlegen. Fuldstændig kedelig halvleg. Faktisk ikke noget som helst. Men anyways. Jeg tænker, vi skal lave lidt udskiftninger, fordi det kan ikke gå det her. Vi skaber ikke rigtig noget som helst. Så hvad vi kan gøre? Måske en 4-2-2-2, hvor vi smider Kennedy, eller hvad hedder det, Paya Amrabat op på, hvad hedder det, de offensive midtbanen, og så har vi i stedet for på toppen Okaka. Vi kunne faktisk godt give det skud. Godt det der Carvajal. Lægger den op på Barami. Det er fint, det der er faktisk fint spil. Igalo videre til Okaka. Finder Igalo igen. Igalo er igennem, næsten. Igalo kommer udenom. Skyder på mål, Igalo. Nej. Vi misbruger den chance fuldstændig. Den skulle vi have haft så meget med af, den der. Det er godt opsnart, at Ducouré finder Igalo. Så er han igennem. Finder Amrabat. Han er igennem. Amrabat gør det til 1-0. Til os i 90-20 minut. Allersidste, hvad der kan blive allersidste chance i kampen i hvert fald. Gør Amrabat det altså igen, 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 igen. Den mand er fantastisk, og jeg tror mere eller mindre, vi snart har fået på plads, at ham, han skal altså bare spille angriber for os. Det er fantastisk, det der. Godt at spille af Igalo også, og 1-0 til os. Og der bliver altså fløjt i dag. Det er 1-0 til os. Vi er i finalen i den her lille, agtige cup-turnering. Halløjse. Det siger jeg, hver gang jeg skal nævne den, men ved du hvad? Fantastisk resultat, og det er altså også fedt at se. Ja, men ved du hvad? Intet har ændret sig for FIFA 16. De er stadig i boldbesiddelsen. Vi vinder kampene 1-0. Virkelig, det var sådan det var også i FIFA 17. Og vi kan altså se endnu en gang, vi havde fuld kontrol med chancer og så videre. De havde ikke en til skud på mål overhovedet. Og vi vinder altså 1-0 der. Fortjent, som vi også kan se på staten selvfølgelig. Lækkert. Og så fortsætter vi altså videre til noget andet meget, meget spændende, som I kan se her. Der er altså kommet svar fra en del klubber omkring nogle spillere, vi har hørt os om. Lad os lige se den første mail her fra Watford. Vi har så fået 3,2 millioner oven i vores transferbudget, fordi at vi er nået til finalen. Hvilket det er ikke så færdeligt meget i forhold til, hvor meget vi egentlig har fået, på grund af det der selvfølgelig, det der boost, jeg købte i kataloget. Men stadig, bedre end ingenting. Og så kan vi så se nogle af de spillere, vi har fyret forespørgsel afsted på. Først Anthony Martial, 57 millioner fra United.
Og jeg har det sådan lidt, jeg ved selvfølgelig godt, og det tror jeg også, jeg har sagt før, at man kan godt få spilleren for meget, meget billigere end det, de siger, man skal give for dem selvfølgelig. Men jeg har det bare sådan lidt alligevel, hvis vi skal give, måske lad os sige, 30 millioner for Martial, så er det måske alligevel sådan lidt, hvis jeg kan få andre spillere, der er bare lidt, der er en lille smule billigere. I hvert fald se Angel Di Maria, de siger, de ikke vil sælge ham, jeg har det sådan fint nok, altså, så vil jeg engang prøve. Martial tror jeg også, vi går væk med, men vi har så til gengæld to andre lidt mere spændende spillere, vi kan kigge på. Først Kisten er fra, hvad hedder det, Lazio, en spiller, jeg tror faktisk, jeg kan ikke huske, om han er 5 stjerner i år, han er i hvert fald 4 stjerner, minimum. Rigtig, rigtig godt, ung talent. Og hente i karriere, der var mange af der foreslår om os, og jeg tænker, han er faktisk en spændende spiller, en spiller, som egentlig også er lidt realistisk, en spiller, som Watford måske godt kunne finde på at hente i virkeligheden også. Så jeg tænker altså, det gør vi med det samme. Vi byder 5 millioner på ham her, ikke særlig meget, men vi kan altid byde mere, hvis det ikke er nok. Og så har vi altså også Memphis Depay fra Manchester United. De siger, at de vil give ham 36 millioner, eller vi skal give 36 millioner for ham. Man kan også se, at han er rotationsspiller. Dernede ved Holly i truppen står der. Og det betyder for det første, at det kan være, at vi kan få ham overtalt til at slutte sig til os i klubben. Og for det andet, at vi måske skal give så forfærdeligt meget for ham igen, når han ikke er sådan en vigtig spiller for United. Så vi prøver altså at byde 20 millioner, og så ser vi, hvad de siger til det. Endnu flere mails fra forskellige klubber. Vi kan først se Chelsea, de siger, at de er ikke interesseret i den spiller, som vi har inkluderet i aftalen. Og så er beløbet i sig selv utilstrækkeligt. Vi har altså budt ham med Catchcard her. Catchcard, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det navn. Plus 10 millioner. Så jeg tænker, det er bare sådan lidt... Jeg vil gerne af med en forsvarsspiller, sådan ligesom byt for ham, hvis I forstår. Så hvis I ikke er interesseret i ham, hvad så med Prødel? Og så måske lad os sige, hvis vi giver 20 millioner, det kan være, at de så er interesserede. Og så har vi selvfølgelig også en masse andre kantspillere, som jeg har budt på. Mange af dem, jeg tror faktisk alle sammen, jeg har budt på her, er nogle spillere, I har foreslået. Mange forskellige er kommet, altså helt vildt mange gode forslag i sidste episode faktisk. Så vi kan selvfølgelig tage og kigge på nogle af dem her. Først og fremmest, Lucas Vázquez fra Real Madrid. Vi kan se ham her. 36 millioner synes vi skal for ham. Igen, det er en rotationsspiller. Fin spiller, få til klubben, godt nok 25 år, det er faktisk ældre end jeg troede han var. Men vi kan altid prøve at se, lad os prøve med 2 millioner. Vi kan altid bare lægge så lavt ud som muligt, så kan vi altid give mere, hvis de vil have det. Det samme med Salah her, jeg prøver også bare 2 millioner på ham. Wilfred Zaha, der er det sådan lidt, at han er godt nok ikke så dyr, altså han bliver ikke anslået til at være så dyr som de andre spillere. Men alligevel så er han det nok, fordi at han er så vigtig for Watford, eller for Crystal Palace, nok deres bedste spiller. Vi kan se, han er stjernespiller, en af deres bedste spillere, og selvfølgelig også. Vi prøver med 13,5 millioner. City siger 52,5 millioner for Raheem Sterling. Der tror jeg bare, jeg springer lidt af legenden over. Og sidst men ikke mindst, 35,5 millioner for Erik Lamela. Og jeg tror, med ham siger vi, ja, skal vi bare prøve de klassiske 20 millioner endnu en gang. Og så kom der altså endelig lidt sjovere nyheder her. Først fra Manchester City, der har accepteret vores bud på Jesus Navas, som vi jo fyrte afsted i sidste episode. 10 millioner vil de have for ham. Og jeg har det sådan lidt, vi kan godt bare prøve, fordi det kan godt være, at vi måske ikke ender med at signe ham til sidst, hvis vi får en anden spiller. Men vi kan lige bare give ham en kontakt, fordi hvis vi så ikke får nogen af de andre spillere, vi har budt på, så kan vi altid gå tilbage til Jesus Navas. Og så til sidst, tager vi lige de allersidste mails med, inden vi skal ind i finalekampen i den der turnering der. Først har vi så lige Igalo, der desværre har spillet sin sidste kamp i klubben. Solgte ham til Bologna for 13 millioner. Og det er fint, fordi jeg kommer ikke rigtig til at bruge ham så meget. Nu har vi for det første en hel masse andre spillere at bruge op på toppen, for eksempel Succes og Okaka. Dini selvfølgelig også, plus Amrabat, jeg også regner med, at han bliver vores topangriber. Så Igalo er selvfølgelig ikke nogen vigtig brik at miste. Så ham ønsker vi selvfølgelig held og lykke i Bologna. Lazio mener, at Kisne er mere værd end det, vi har budt på ham. Det giver jeg sgu egentlig lidt ret i. 5 millioner, som vi som sagt har budt. Lad os bare prøve at sige 10, som de spørger efter. Altså, ja, de kan ikke sige nej til det, de har sagt, de vil have for ham. Og til sidst, Memphis Depay fra United, de mener altså, de mener fortsat, at han er 36 millioner værd. Så lad os prøve at gå op til 30 millioner med ham. Men nok om transfernyheder, nu skal vi altså til the real deal. Vi skal spille mod
2-1 her. Godt nok på verdensklasse, hvor de ender andre det en gang. Jeg skal lige have sat det på, at de står på verdensklasse normalt, så ikke ender det hver gang. Det er mega irriterende. Anyways, vi kan altså se det her. Vi stiller op med den der 4-2-2-2 formation, der faktisk gik okay. Altså, det var den, vi skiftede til, da vi vandt i sidste kamp. Pereira og Kennedy på de to offensive midtbaner. Carvajale, Kabul, Holebas og Jette, som også er tilbage på højre bakken. Kapu er tilbage i startopstillingen, også sammen med Rami nede på defensiv midtbanen. Gomes på mål, selvfølgelig som altid. Og så har vi altså Amrabat, som jeg sagde, der begynder at blive fast angriber nu. Jeg vil gerne have ham til at være den der, altså den der, vores topangriber, vores faste angriber. Så jeg giver ham altså chancen op foran, som vi selvfølgelig også har gjort tidligere, hvor han har gjort det fantastisk. Lad os se, hvad han kan. Og så har vi også Isaks succes på den anden angriberplads, som faktisk har gjort, jeg tror han scorede 2 mål, var ikke 2 mål i en kamp eller sådan noget på et tidspunkt. Han har i hvert fald gjort det rigtig, rigtig godt, hver gang han har fået chancen. Så ja, lad os bare komme i gang med kampen. Det er et fint indlæg. Tæt på Torino gør det til 1-0 allerede efter 7 minutter spil. Der er vi godt nok lidt heldige. Frispark til Torino her. Kan vi vide, om de sparker direkte på mål? Ligner det i hvert fald, hopper over. Kan være en aflever, den tager også. Skyder på mål ud fra. Fantastisk reddet af Gomes. Det er fantastisk afleveret af dem. Så de igennem der. Godt taget Gomes endnu en gang. Pereira. Finder Kennedy. Hvad kan han? Kan ikke rigtig få sat forsvarsspilleren af. Svagt. Svagt. Fantastisk aflevering til Belotti. Indlægget er helt væk. Og så bliver der altså fløjtet til halvleg. Damn! Sikke en halvleg, vi er totalt under pres. Ikke rigtig. Vi fik spillet os lidt ud af det hen, senere han faktisk ikke rigtig har haft andet siden der sidste afslutning på mål i sådan 16 minutter eller sådan noget. Men udover det, altså det hjælper ikke rigtig, når vi ikke selv kan skabe nogle chancer. Jeg tænker, om vi skulle prøve måske at gå tilbage til den gamle 4-2-3 en bred, bare lige for at se, og så køre med succes på toppen igen. Smide Amrabat derud. Hvis det altså går galt, så kan vi jo bare smide ham op på toppen igen. Jeg vil bare gerne lige se, hvordan det her går i hvert fald. Måske også nogle nye kræfter. Sæt Watson ind i stedet for Berami. Selvom han har gjort det utroligt godt Berami, så er han altså bare alt for træt til at kunne spille den kamp her. Stærk presset, det der Holebas vinder bolden utrolig højt op på banen. Finder succes. Er igennem. Succes er utroligt sat på kød til 1-0. Og sikke en redning af Joe Hart. Jonas Bak til os efterfølgende. Pereira skal ud og tage det. Prøv at lægge den der. Det er faktisk fint nok. Kabul kan komme op til den. Eller hvad? Amrabat har den. Ligger den til succes. Fin flugter. Godt taget af Joe Hart endnu en gang. Og også endnu et Jonas Bak til os. Pereira igen ud at tage det. Finder faktisk Watson. Ikke dårligt forsøgt. Kennedy finder Watson. Finder Pereira. Har vi et løb fra succes? Det har vi i hvert fald. Er igennem succes? Skyder lige forbi stolpen. Hvad sker der? Hold kæft, hvor er vi kommet godt ud til anden halvleg egentlig. Egentlig utroligt, vi ikke har scoret endnu. Kig så fuldstændig i afslutningen ved at succes desværre. Stærkt taklet endnu en gang. Come on, Watson. Får den over i anden omgang. Stærkt spillet. Øj, hvor er det lækkert. Det der Kapu er igennem. Øj, hvor spiller vi godt lige nu. Det der helt vildt Joe Hart. Han tager alt derinde. På rejde med hjørnesparket. Finder Watson. Oh my god, Watson. Kom så, Holebas. Ej, det er skidt, Holebas. Den skal vindes, når man går op i den sådan der. Så er de så igennem Torino. Kan ikke få ham taklet. Godt. Der kommer de så lige pludselig igen Torino. Sådan der. Det er godt det der. Pereira frem til succes. Skal det til at være sidste chance nu? Skal vi afgøre det i 90-70 minutter, ligesom i sidste kamp? Pereira har bolden. Skyder ud fra. Får de åndsbak. Skal selv ud og tage det. Ligger den ind over endnu en gang til Carvajale. Nyt åndsbak. Kom så Watford. Frem til Kapul. Det er godt lagt. Og den sidder desværre lige på Joe Hart. Så bliver der altså også fløjt i dag. Lige efter. Til fuld tid. Damn, jeg synes, prøv at se, hvor godt vi faktisk kom med i anden halvleg. Jeg synes, vi spillede utrolig godt. Og har egentlig fortjent lidt bedre måske. Lidt en skam, vi ikke afgør det i ordinær spilletid, men okay, vi fortsætter. Nå, nej, okay, vi går direkte i straffespark. Åh nej, jeg kan ikke finde noget af straffespark, men fair nok. Ja, vi prøver bare.
første sparker. Watson står over for Joe Hart. Joe Hart har så utrolig godt den her kamp her. Watson gør det heldigvis til 1-0 for os. Næste spark, Lally skal tage. Chipper den. Og den rammer overliggeren. Ja tak, vi får en 1-0. Indtil videre i hvert fald. Amrabat skal spark. Høvler den bare op i venstre hjørne. Okay, det er faktisk godt sat. Utrolig godt sat. 2-0 til os. Baselli skal spark. Står over for Gomez. Sparker lige i midten. Dammit. Perea til bolden. Står over for Joe Hart. Prøver at chip den. Ja. Stil og roligt. 3-1 til os. Joe Hart er tredje sparker fra Torino. Okay. Joe Hart. Og vi snupper den. Gomez tager den altså. Målmand mod målmand. Og det er altså vores målmand, der tager den. Vi kan afgøre den nu. Isaks succes. Skal bare hamre den her bold ind. Og det gør han også. 4 til os. Vi vinder altså det her trofæ her. Vores allerførste trofæ. Ikke et så, hvad kan man sige, specielt et af slagsen. Men okay, ved du hvad? I'll take it. Det er fantastisk. Super godt. Team Spirit, vi kommer altså tilbage i første halvleg, hvor vi er fuldstændig presset i bund. Og så afgør vi det altså her på straffespark. Jeg synes også, det er fortjent, fordi eftersom vi spillede i anden halvleg, så synes jeg virkelig, vi fortjent den her sejr her. Fantastisk. Ikke noget, som sagt, lige noget specielt trofæ, men det er da altid godt at se, at vi starter ud, hvis vi starter den her serie ud, med noget godt. Men det er jo fantastisk. Vi kan altså se, vi er fortsat selvfølgelig her med nogle flere transfers. Vi har fået svar på en hel masse transfers, vi har fyret afsted lige før. Jeg vil selvfølgelig ikke gå i dybden med alle sammen. Jeg tror faktisk, det her bliver det sidste. Jeg skal lige se på det i hvert fald, fordi episoden skal heller ikke blive alt for lang. Vi kan selvfølgelig også gemme noget til næste episode, hvor der alligevel næsten kun er ren transfers. I hvert fald lige hurtigt starte med at se her. Vores præstation. Det var faktisk fantastisk reklame for holdet, og det er selvfølgelig rigtigt nok. Altså, det er jo fint at se, at vi har ambitioner osv. Viser det i hvert fald tidligt. Allerede i karrieren her, vinder eller får 4 millioner også i ekstra transferbudget, det er jo fantastisk. Og endnu flere rigtig, rigtig, rigtig gode nyheder. I ved alle sammen godt, hvor sindssygt meget jeg var ude efter Kurt Zouma, og vi får altså accepteret vores transfertilbud på ham fra Chelsea her. De siger altså ja til 20 millioner plus Sebastian Prydl, og til gengæld får vi altså selveste Kurt Zouma, der kan blive en fantastisk spiller for os. Han vil have 91.000 i løn. Eller hvad? Nej, det var det, han fik før. Og nu... Okay, det er en meget mærkelig løn, han får 91.000, men okay, vi byder ham selvfølgelig bare 90.000, som der står, det han vil have. Og vi spiller kravene 4 år, og selvfølgelig bliver han stjernespiller for klubben. Real Madrid vil have 36 millioner for Lucas Vazquez. Så vi prøver at sige 30 millioner. Roma 34,5. De vil ikke... Ja, vi prøver 25. Og sidst, men ikke mindst, Wilfred Zaha, 23,5 millioner, siger de altså, Crystal Palace. Så vi prøver med 17,5. Spurs vil altså også have 35 millioner for Lamella. Prøver selvfølgelig bare igen med den klassiske 30. Går op på det, ser vi, de siger til det. Og så har vi faktisk også fået et lille cheeky transfertilbud på Guardiola fra Nantes. Og jeg har det sådan lidt. Jeg vil næsten bare gerne gå af med ham, ja, fordi jeg kommer ikke til at bruge ham overhovedet. Så... ja, yeah, vi accepterer det bare. Og så slutter vi altså episoden af på en faktisk okay, positiv nyhed her for Jesus Navas. Han har altså accepteret vores kontrakttilbud, som vi kan se her. Så det, at PT står på lige nu, det er, at jeg vil lige give det lige en lille uges tid, hvor vi lige ser, hvad de andre, fordi vi har fyret en masse andre transfertilbud afsted. Det er sådan, hvis vi nu siger, at jeg vil gerne signe to højre kanter. Så hvis vi ikke formår at signe to andre udover Jesus Navas her selvfølgelig, så tager jeg bare Jesus Navas, men vi venter lige med at acceptere at afslå det, eller afslutte det endnu, fordi jeg vil gerne lige se, fordi selvfølgelig, hvis vi kan få bedre, han er jo lidt gammel, Jesus Navas godt nok, hvis vi kan få to andre, måske lidt yngre og bedre kanter, så vil jeg selvfølgelig gå med dem i stedet for, men vi har ham lige liggende endnu, så vi kan altid tage ham som en plan B, men det er fantastisk at se, at han i mindste har accepteret vores kontrakttilbud. Men over det, så var det så det for den her episode her, en fantastisk
fantastisk episode. Jeg håber selvfølgelig, at det var ventetiden værd. Jeg ved, at jeg ventede lidt på den, altså på den i noget tid. Det beklager selvfølgelig, sådan bliver det ikke fremover. Jeg vil prøve at få den lidt mere ofte ud, fordi det ser ud til, for det første, I nyder at se den. Personligt, så elsker jeg virkelig også at lave sådan noget karriere her. Det er skide hyggeligt, også fordi, at det er lidt anderledes, den her karriere, vi laver nu her. Det er lidt sjovere at prøve noget, jeg ikke rigtig har prøvet for, det der med at have mega mange penge som en mindre klub. Det er faktisk lidt sjovt anderledes at prøve, sidde og skal byde på spillere som Lamela, Eriksen og Zuma som Watford. What? Men anyways, mere om det kommer altså i næste episode. Jeg kan ikke sige endnu, hvornår næste episode er ude, men jeg satser på, at der kommer minimum en episode med i den her uge her. Som sagt, jeg vil ikke love noget i hvert fald, men det kan ske. Men ellers er der altså ikke så meget mere at komme efter i den her episode her. Jeg håber selvfølgelig, at jeg nyder episoden. Håber, at jeg nyder at se os vinde vores allerførste trofæ som træner i Watford. Og som altid, hvis jeg er nyt videoen, så husk selvfølgelig altid at smide et like på den. Subscribe, hvis du er ny. Og vi ses!